Hej og velkommen til endnu en video, hvor vi skal kigge på lidt politik. I dag der er vi taget et smut over den store dam. Vi er smuttet helt til USA. Og øh, det, som de fleste havde regnet med, at vi ske nu, at Elon han købte Twitter. Det er sket hen over natten. Det er, Trump er tilbage. Det er øh, ifølge nogen det bedste, der nogensinde er sket i amerikansk politik. Ifølge andre, så er det det værste, der nogensinde er sket i amerikansk politik. Verden den øh, går helt sikkert under, eller den bliver helt sikkert bedre? Det er ligesom alt andet med Trump, meget afhængig af, hvad for en side af hegnet, du står på, men han er i hvert fald tilbage nu. Og øh, jeg tænkte, vi kunne da lige sådan prøve at kigge lidt på, hvad det sådan har, har udløst. Vi har først, så har vi den her poll, at han lavede op. Elon Musk øh, på sin personlige Twitter, hvor han siger: Skal vi. Sæt Trump tilbage på Twitter. Skal det være okay. Han blev jo øh, smidt af Twitter efter øh, 6. januar, hvor at øh, Twitter mente, han havde brugt sin profil til at lave øh, stormen på kongressen, som de kaldte det. Og øh, der er mange, der mener, at det var politisk besluttet, og det havde intet med det at gøre. Og, og de ønskede ham tilbage. Trump har jo selv øh, lavet sin egen eller har købt sig ind i noget, der hedder True Social som han har brugt, det er lidt ligesom alle de andre, nu her efter Elon har overtaget Twitter, har sagt, at nu skal de på Mastodon og alle mulige andre steder, så er det jo ikke rigtig nogen sociale medier, der har noget gang i sig. Alle er på, på Twitter, hvis du skal være inden for medierne, eller hvis du vil ses. Der er alle de der andre sider, der er der ingen, der ser, og derfor så, så ja, Trump kan sidde og skrive, men der er jo ikke rigtig nogen, der ser det, og det giver ikke rigtig noget traction, så Nå, men Elon, han har jo så sagt, at som vi kan se her, VOX Populi, VOX DIA, folkets stemme, det er Guds stemme. Så øh, han har lyttet. Der er 15 millioner, der har været en af stemme. 51,8 procent siger, at Trump skal tilbage. Og øh, så kommer han tilbage. Det er jo også en god måde at dække sin røv på, når man nu. Selvfølgelig vil have Trump tilbage op til en valgkamp. Man kan rigtig godt bruge ham til at trække en masse mennesker ind på Twitter. Twitter var, eller Trumps profil var jo rigtig, rigtig stor, og det var primært Twitter, der blev brugt. Lidt ligesom jeg bruger Twitter her til at sidde og vise alle mine ting, så gjorde mange fra pressen det også. De tog tweets og sagde ind, og hver gang så bliver der nævnt Twitter. Og det er jo det, Elon han håber, der, der vil ske nu herfra frem mod valget også men så har vi jo modstanderne af Trump. Det er Liz Cheney. Hun er jo selv republikaner. Hun er lige blevet gået til det sidste valg. Hun er gået med på Demokraternes januar 6 komité, og hun opfordrer jo til nu at nu er Trumps profil tilbage, så kan man gå ind og sidde og se hvordan han opfordrede til at man skulle angribe Kongressen den dag. Og det det Ja, det, det, det enten der gavner det jo dem, at de nu at alle folk kan se, hvor slem han var, eller også så falder deres historie om, hvor slem han var, måske fra hinanden. Øh, der er selvfølgelig også dem, hvad skal vi kalde dem, på makkerholdet, som øh, synes, det her det er det bedste, der er sket, og de kan ikke vente til, at det salt, de skal ud og hente i saltminerne hos alle de venstreorienterede, der jo... Vi ser vores veninde her fra Trumps inauguration, hvor hun jo ikke var helt tilfreds med, Trump blev præsident, hun er blevet et meme sidenhen, men øh, det er der jo nok rigtig mange, der forventer, der vil ske her i, i dag. Vi ser jo en, en, der hedder Brooklyn Dad Defiant. Han er en meget stor anti-Trumper. Han er øh, et eller andet sted er han nok øh, støttet af demokraterne til, at han er meget på Twitter og sidder og angriber Trump. Og øh, han er ikke helt, øh, helt tilfreds. Han, øh, han er en af dem, der spreder det salt, som de andre gerne vil ud og høste han har været ude nu her også før det her skete og sige, at han ville forlade Twitter, fordi Elon havde købt det. Det, det gjorde han så ikke helt, fordi han ved jo også udmærket godt, at han får jo ingen opmærksomhed, hvis han hopper over på Mastodon eller nogle af de andre. Så han skal jo også blive her, men man skal synge de rigtige sange i politik, og det gør han også. Og nu, nu har han heldigvis Trump tilbage, så han kan angribe ham. Man kan sige, hvad man vil om Trump, men både på højrefløjen og venstrefløjen, så giver han indhold. Og lad os så se, jamen, nu har han fået sin profil tilbage. Han er op på 9 millioner følgere allerede igen. Og sjovt nok, så er der ikke noget af det, der er nyt. Trump har jo selv sagt, jeg kommer ikke tilbage til Twitter. Det gør han højst sandsynligt. Han har jo købt en hel masse, eller har købt sig ind i, i det der True Social. Så han, han vil ikke bruge Twitter, men jeg vil gætte på, at inden af, at solen er gået ned, så, så sidder der nok uh, en lille twitter hånd, for han var jo meget glad for at sidde på Twitter og fortælle hele verden, hvordan han så på alting. Om det var, hvordan præsten så på hans politik, eller hvordan andre mennesker talte om ham. Så må ikke også, at vi ser ham tilbage, for lige så vel som at uh, hans modstandere godt ved, der findes ikke noget socialt medie, der er lige så stort som Twitter. Så kan vi råbe og skrige alt det, vi ved om, at nu går vi, og nu vil vi noget andet. Men i virkeligheden, så bliver det sådan, at uh, det er stadigvæk Twitter, man er på, hvis du vil ses øh, både som journalist eller som influencer, eller hvis du bare vil prøve på at påvirke noget, så bliver det Twitter. Og jeg gætter på, øh, at vi har ikke set det sidste tweet fra Donald Trump. I starten, der vil det nok være sådan noget drip, drip, drip. Måske nogle retweets af, hvad han har skrevet over på den anden, hvor han opfordrer folk til at komme over på sin egen øh, sociale medieplatform. Men øh, det ligger i hvert fald op til. Øh, der kan komme øh, krud og kugler ind i den præsidentvalgkamp, vi er i gang med. Joe Biden fylder 80 år i dag. Han øh, havde nok forventet at få en lidt bedre gave end det her, fordi en Donald Trump, der er fri på Twitter, et Twitter, hvor at, øh, man har fyret mange af dem, som tidligere øh, mente højorienterede, sørgede for, at højorienterede øh, holdninger de blev holdt ude fra Twitter, det, øh, det, det, kan, det kan give en spændende... Optakt til valg vil jeg sige. Der er to år til, og øh, Trump er tilbage. Trump, han er også tilbage på Twitter, og øh, der er kun en ting at gøre, det er at følge med og se, hvad ender vi med? Jeg tror, øh, der skal i hvert fald nok komme rigeligt at dække, fordi øh, manden, han, øh, han har det med, han tweeter hurtigere end, øh, end de fleste andre, de, de snakker, så det kan godt blive spændende, men uh, om ikke andet, så, uh, så bliver der en masse memes og en masse sjove og underholdende at følge med på, så uh, det kan da være, at jeg dækker noget mere af det. Men uh, tak fordi, at uh, du så med, og kan du have en god dag.